og hjertelig velkommen tilbage til min kanal og til den her video. Den her video den er lavet i samarbejde med Dansk Varmblods Hingstekåring og Hester Ryttermessen, da jeg er så heldig at være blevet inviteret til i dag. Så det glæder jeg mig rigtig meget til. Jeg har Line med, som er bag kameraet, min gode veninde, som jeg kender helt fra barndom af. Og vi skal så til bare rundt og shoppe lidt mere. Jeg fik shoppet alt for meget i torsdags. Men jeg skal lige shoppe lidt mere til Nika i dag, så skal vi se nogle konkurrencer. Og så er der galashow i aften, som jeg også har været så heldig at blive inviteret til, så det glæder jeg mig rigtig meget til. Så jeg tænkte bare, at jeg vil tage jer med i dag, og så håber jeg, at I vil følge med. Bare spist og smidt i pommes frites og muffin. Vi har set lidt springning inde i halv E, tror jeg det er. Der så vi noget 140-klasse, så det var meget sjovt at se. Og så har jeg fået shoppet lidt til Nika, og jeg er nok ikke helt færdig. Så nu skal vi ind og kigge i lidt boder igen, og så skal vi se noget mere ridning. Udstyr, og nu skal vi op og se noget dressurkonkurrence i halv M. Ja. 11-year-old gelding by Laura Stapp. So first of two rides now for the Grand Prix Special from performance, Shingo Hayashi. Stue her, og en seng, og et køkken. Det skal være meget hyggeligt. Ja, det er større end min lejlighed. Så kan man køre stue ind.
Det er sgu da meget cool. Sådan en får vi også råd til en dag. Nå. Nå. Den sover også. Du lagde den ned, det var så godt. Ja. Nå. Aftensmad. Så har vi bare lige fået noget aftensmad i form af pizza og en cola. Og nu er der 10 minutter til Gallershow starter, så vi skal skynde os over i skavankboksen, og så glæder vi os bare helt meget til at se Gallershow.
er ikke ret meget til at gå rundt end dig. Vildt hende der. Han må jo se, om det var fornuftigt eller dumt. Klokken 1:30 her om natten, og jeg er lige kommet hjem fra Herning efter et mega fedt galashow. Det var sindssygt flot stillet op, og det varede virkelig, virkelig lang tid. Jeg har haft en mega hyggelig dag, og det var simpelthen så fedt at se galashow. Det var virkelig over alle mine forventninger. Mit kamera gik selvfølgelig ud midt under showet, og efterfølgende så kørte vi bare hjem, fordi vi har bare været så trætte, og det sluttede først klokken 11, tror jeg. Men det har været en mega hyggelig dag, og en mega fed dag, og jeg har fået shoppet lidt nyt, og jeg har set nogle fede konkurrencer. Katrine Dufour red selvfølgelig klokken 2, cirka omkring klokken 2, uden at jeg vidste det. Og vi havde ellers billetter til boksen, men ja, som sagt, så vidste jeg ikke, hun red, så det har vi været mega ærgerlige over, at vi ikke har været inde og se den konkurrence. Det er bare sygt typisk, og det har bare været mega skuffet over. Men sådan er det. Det har alligevel været en mega dejlig dag, og nu er jeg bare så træt og skal bare i seng. Men tusind tak, fordi I så med i den her vlog, og så håber jeg bare, at vi ses næste gang. Hej!